Hvor kom? Hvor viste du sove henne? Ja. Hvem skal sove på dem der? Skal du det? Vent. Ind i bilen. Skal du op og have mad? Nej, badeland. Badeland? Ja, Men du vil ikke have noget is? Vi skal gå i badeland i morgen. Der er også lejeland. Trampoliner? Nej. Kan du se, der er en bro derovre? Ja, du har brug. Og kom hen til lejeland. Bare lige på også. Jo, åen. For at hente vand. Ja. Alice? Kan du godt lide at være her? Ja. Hvad skal vi i nat? Sov i telt? Kan du huske, hvem der kommer i morgen? Ja. Kusine Isabel. Og... Min kusine. Det er rigtigt. Nej, det er ikke fars kusine, vel? Det er din kusine. Og Isabel og Selina. Skal de også sove i telt? Wow. Det er din kusine, og det er din kusiner, ikke også? Skal vi også over og købe noget snoller til i aften til teltet? Ja. Det bliver så hyggeligt. Så venter ikke også, Alice? Så venter. Ja, wow, hvad? Ja. Ja. Jeg skal bare lige vente på ham der, ikke også? Vent. Kan du gøre det igen, Alice? Ja. Ja. Ser du Monster Busters? Hvad var det, der kom ud i teltet om aftenen, siger du? Tror du, det er monster og zombier? Ja. Kommer der også hekse? Så det er godt, vi sover alle sammen, ikke også? Så kan du passe på mor og far. Zombier. Kommer der ikke zombier? Hekse. Kun hekse? Ja. Hvad så med spøgelser? Kommer de også? Ja. Også spøgelser, ja. Ja, og monster. Og monsters. Men ingen zombier. Nej. Glæder du til mor kommer tilbage, så vi kan få noget at drikke? Skal de lige se vores køleskab? Vores lille bitte køleskab her. Med provianter. Eller, der er ikke nogen lige nu, vel? Nej. Men mor henter dem, ikke også? Ja. Nu ligger du bare og slapper lidt af til noget Monster Buster, ikke også? Du har været over at lege. Kan du vinke? Alice, må jeg se dig tegne? En bøde. Ja, det er fordi mor hun er en fjollegøj. En bøde. Det er en myg. Det er bare en myg. Mor har slået den ihjel. Ja, lige præcis. Må jeg lige se dig tegne?
som Ola omvendt. Ja. Okay, mål. Og ja. Hvor er du dygtig. En farver. Farver du? Er der også andre farver? Alice? Bare tag en anden farve, Alice. Det er okay. Ja, så bare. Det er rigtigt. Sådan der. Det er det. Hvad er det for en farve? Rød. Det er rød, ja. Men det er blød. Ja, kan du tegne blod derovre? Se, du har tegnet en stor myg. Kan du også tegne noget... Og kan du så også tegne noget blod på myggen? Ja, der kan du også tegne. Myg. Er det... Stikker den? Stikker den hos dig? Nej. Kun mor. Det må bøde. Er det fordi mor smager godt? Nå. Ja, mygge, de stikker kun, når det smager godt. En bil. Det er fordi mor åbenbart smager godt. Alice. Alice. Du skal op og have morgenmad. Op og have rundstykker. Klar til Lejland. Er du træt? Og Basse? Op. Vi skal op nu. Der er også købt romkugle til dig. Kan du lige væk, mor? Er du stået op? Er du klar til en ny dag? Hvad skal vi i dag? Ude bade. Ja. Yeah. Og hvem er det, der også kommer herned? Fatter. Gogogogite. Det er rigtig fast og kusine. Mi gogite. Ja. Yeah. Så kommer fast af. Der. Ja, de skal sove derinde, ikke også? Så kommer faster ned med dine 2 kusiner, ikke også? Så ja, faster går hjem igen. Ja. Så skal vi passe på kusine Isabel og kusine Celine. Habate. Hvad siger du? Habate. Ja, faster, hun går hjem igen. Skal de så med over i Lejland? Ja. Ja, de skal sove derinde, ikke også? Ligesom vi sover derinde, så skal de sove derinde. Nu er vi ved at spise morgenmad, er vi ikke også? Og du får en kakaomælk. Og den til far. Tak, skat. Og det dykker. Tak. Ja. Så skal vi... Ja, den væltede. Skal vi spise noget? Kan du komme op? Løb. 1, 3. Hop på numsen. Det er bare en kæmpe hovedpude med luft i. Billig med Karla. Billig med Karla. Din hat, den blæser væk. Det er ligesom gelé. Er det sjovt? Okay. Er det okay? Det er godt. Jeg kan ikke se
Hold da op. Der er biler derovre. Kom, kom. Se her. Bare. Det er da bare en stor legeplads, det her, var. Og sat op for en rutsjebane. Se, der er biler. Prøv at se. Ja, prøv at se, så bare. Så, ja, det er rigtigt. Sådan. Og så bakker du. Så den anden vej. Der. Sådan der. Sådan der. Så bak. Se. Sådan der. Ja. Og så hiv. Ja, det er så godt sådan her. Yes. Og se, sådan her. Se. Sådan. Så kør fremad. Og så... Whoops. Skal du have hjælp? Så hjælper vi dig lige. Og så her. Prøv at komme. Nej, stop. Nej. Jo. Ja. Se, jeg holder den her, ikke? Sådan. Sådan der. Jo, du er da gammel nok. Du er da vild til det der. Pas på, ikke også, Alice? Skal du gå på trampolinen? Vil du hellere gynge? Men så lad os da gynge lidt. Ej, du kan ikke sidde i babygyngen. Kan du godt det? Skal vi lige så kalde på mor? Er du lidt en baby? Ikke baby mere. Nej. Nu må du bruge de store gynger, ikke også? Brug en stor pige. Det er rigtigt. Bare frem tilbage med benene. Skal jeg hjælpe dig? Lige give dig et lille skub. Så hold fast. Hold du fast? Så kan du godt selv. Sådan. Sej, mand. Wow, gynger du højt. Helt op til skyerne. Mor kan følge med op. Ja, og der er sådan nogle gode trapper her. Det var så gejt. Jamen, det stopper selv. Nej. Man skal sidde sådan her. Ja, du kan selv være en bussemand. Kan du huske, hvor vi skal ind henne? Er det der, du skal? Ja. Er det rigtigt? Hvad er der derinde?
Gå igen. igennem nu. Der sker ikke noget. Sådan. Mere fart på, ikke også? Det var vildt. Kan du hoppe? Er det? Ja, du hopper, ikke også? Ja. Så løb. Kom. Skal du ned og samle sten til mormor og morfar? Skal vi så male dem? Nej, vi tager den, ja. Har vi købt tusser i dag? Vi tager den bare med og smider den ud, fordi at Wow. til at FaceTime. Skal vi så måske lige have noget mad med ned på stranden også? Ja? Så vi smider den bare ud. Okay. Hej. Det bliver fedt, hva'? Godt her. Godt her. Går du rundt i bare tær? Godt her. Hej. Det er godt, der er lige sådan en lille en her og sti herude i siden, hva'? Så er det godt, at jeg ikke fik den. Hvorfor? Hey, der kan bøbbe på! Ja. Oh my god! Kan du følge med? Ja! Det er godt. Der er en sko på! Har du en sko på? Nej! Wow. Prøv at se derude, Alice. Prøv at se. Se solen. Den er ved at gå i seng. Kom. Alice, prøv at se her. Prøv at se der. Se lige der. Kæmpe. Prøv at se her. Prøv at se, Alice. Øj, ja, der er en sten. Hov, ikke kaste den op i luften, Alice. Dog, vi kan tage den med, så kan vi tegne på den. Er det koldt? Hvad? Husk, du må ikke gå ud, Alice. Du må ikke gå derud, vel? Skal du holde far i hånden? Nej. Er helt død? Ja.
Tør du røre den, Alice? Nej. Det er ikke en skal. Fordi at den er hel. Men den er død, for den bevæger sig ikke. Jeg ser en søstjerne. Stjerneting. Prøv at se, Alice. Stjerne. Se. En søstjerne. Så stjerne. Det der. Jeg subscriber til Sarah's YouTube. Hvad finder du, skat? Ikke noget. Prøv at se en sten. Der. Kæmpe sten der. Øj. Skal jeg have den? Så kan vi male den, ikke også? Ja. Jamen, det vil også være på hente, ikke også? Er du lidt øm måske nu? Det er også okay. Ja.